News. Her i onsdags fik vi rapport fra Søfartsmuseet om, at havfruebestanden i Øresund er vokset. Vi har prøvet at komme i kontakt med dem, men det lader til, at de er meget sky væsener, der helst holder sig væk fra byer. Men hvorfor har de så lige valgt Øresund, hvor det brimler med mennesker? I rapporten forklares det med, at havfruer elsker sådan nogle ting, som folk smider i havet, som cykler og løbehjul. Ifølge Fie Frisk, leder for undersøgelsen, elsker havfruerne simpelthen bare sådan noget stads. Havfruesæsonen er særlig stor lige nu, så hvis du mangler noget at lave i weekenden, tag dit kamera og smid ud til Øresund. Der er størst sandsynlighed for at se en havfru på lang linje i København, hvor der ofte sidder en på en sten og nyder solskinnet. Og nu til vejr ved meteorolog Solvej Bindersen. I løbet af dagen vil der komme små spredte byer, og i østområdet vil sneen dale. Nej, det ser ud til, at der vil være solskin over det hele. Nej, det vil havle, helt klart. Havle hele dagen over hele Danmark. Nu ændrer det sig igen. Det vil være tåge, havl. Nu er det vejr, jeg slet ikke kender til. Jeg kan ikke finde ud af det her. Kort sagt, vejret vil være foranderligt. Og det var vejret ved meteorolog Solvej Bindersen. Her i går regnede det ufattelig meget. Boghandlen Læsehesten er blevet oversvømmet. Kunderne er sønderknuste. Det hørte vi fra en ung pige, vi mødte på gaden. Jeg fik det at vide, da jeg var på vej hen for at købe det næste nummer af min serie. Da jeg kom derhen, var der bare vand over alt. Bøgerne flød ud af butikken, og der var intet, jeg kunne stille op. Nok var det bare en kælderbutik, men det var den bedste kælderbutik i verden. Okay, tilbage til studiet. En ekspert i regn har sagt, at grunden til, at den blev oversvømmet, var fordi det var en kælderbutik. Men spørgsmålet er så, hvorfor valgte ejeren lige en kælderbutik, når boghandleren havde nok overskud til en toetages? Vi har fået Olivia Sketch, ejeren Læsehesten, i studiet. Velkommen til. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Det var så lidt. Nå, men det store spørgsmål er, hvorfor ville du hellere have en kælderbutik end en toetages butik, når du havde råd til det med overskud fra boghandleren? Ja, det var fordi, at jeg synes, at alle de andre der, de andre boghandlere, de lignede alle sammen hinanden. Fordi de var alle sammen sådan nogle store toetagers, glasvinduer og sådan noget, ligner hinanden. Så jeg tænkte, ved du hvad, Olivia, du skal være anderledes på den gode måde. Sådan så jeg tænkte, kælderbutikker, det er specielt. Ja, og det var også derfor, at Læsehesten blev så populær, nemlig fordi den var anderledes. Men hvordan har du det efter den der oversvømmelse? Meget trist. Men jeg er allerede i gang med at få butikken op at køre igen. Der er mulighed for, at vi flytter til større lokaler højere over jorden. Men det må vi se til den tid. Jeg er lidt bange for, at min butik vil miste charmen af det. Hvor mange bøger overlevede regnen, er det nok til at starte butikken op igen? Altså, det havde jeg håbet. Men desværre er der kun én bog, som er sådan overlevende. Hvilken er det? Ja, altså, det er sådan en bog, der ikke er sådan vildt populær. Kan du ikke bare sige, hvad for en det er? Jo, okay, fint nok. Bogen hedder Sådan lyner du din jakke. Hvordan kan det være, at det er den eneste overlevende? Jo, ser du, den var ikke særlig sådan populær. Så jeg var sådan, jeg gemmer den bare væk på øverste hylde. Nå, okay. Men hvorfor skilte du dig ikke bare af med den? Hvordan skilte jeg sig af med den? Altså sådan, ud i skraldebøtten, smid ud. Olivia Sketch, jeg håber, I blev klogere på den tragiske hændelse med hendes boghandel. Kan vi få et glas vand? Frøken Sketch, er du okay? Er du træt af at være sulten? Så spis. Er du træt af at være træt? Så sov. Har du flere problemer, så kan du fikse det.
fikste. Bare gå ind på hjælpjeghavproblemer.dk, og så vil du få hjælp hurtigst muligt. 24 timer i døgnet. Woo! Circles never leave me alone. Så, nu står jeg her sammen med kunstneren til det store værk, som chokerer kunstelskere over hele verden. Værket består hovedsageligt af perleplader, der er hængt op på et plankeværk. Hver eneste perleplade er unik og lavet ud af store perler. Hvad gav dig inspirationen til dette? Det var et inspiration fra universet. Hvordan kom du i kontakt med universet? Jeg kom ikke i kontakt med universet. Universet kom i kontakt med mig. Hvordan hørte du universet? Lavede du tai chi, eller hvad gjorde du? Jeg sad og lagde tarotkort. Og så, så pludselig kom det til mig, at, at jeg skulle lave en udstilling med perleplade. Okay. Hvad forestiller det sådan egentlig? Der er mange farver, kan jeg se. Så forestiller det sådan glæde og fantasi og dejlige minder? Nej. Hvad får du dog den idé? Det er jo helt forkert. Det er jo helt forkert. Men hvad forestiller det så? Jeg kan mærke. Jeg kan mærke, der kommer en inspiration fra universet til mig nu. Jeg må løbe. Okay, det var så slut på interviewet med Madame Maling. Det var alt for denne TV-avis. Tak for nu, og godt vejr til jer alle.